velkommen til den her video. Mit hår, det er skåret. Jeg har ikke lige gjort noget ud af det. Men i dag, som I kan se, så er jeg sammen med Sofie. Ej, hun hedder Sofie. Og vi skal lave Ultimate Beauty Challenge. Woo! Ja, og det har vi faktisk lavet os i nogle timer til. Fordi, jeg skrev til hende, om vi ikke skulle lave det, og jeg skrev hun ja. Og jeg vil lige sådan fortælle jer, hvad vi sådan gennemgår. Og vi gennemgår, eller det vi skal gøre, det er 5 sekunder til topknot, altså sådan en høj knold. 20 sekunder til smoky eyes. 15 sekunder til mascara. Vi har valgt mascara i stedet for eyeliner, fordi eyeliner, for det første, vi går aldrig med eyeliner. Nej. For det andet, vi går altid med mascara. For det tredje, vi kan ikke finde ud af at lægge eyeliner. Overhovedet ikke. Og 5 sekunder til perfekt læbestift. Og 30 sekunder til at fortælle de make-up mærker, vi kender. Altså det er sådan, H&M laver noget make-up. Så det gør The Body Shop også, ikke? Ja, og Garnier og alle de der. Så vi laver bare det, hvor man kan få make-up. Så H&M, det er ikke en fejl, fordi der kan du godt få det. Men ja, vi glæder os sindssygt meget, så lad os egentlig bare til at komme i gang. Okay, og Sofie hun sådan tæller, og jeg starter lige med at lave topknot. Vi skifter sådan, når jeg laver topknot, så laver Sofie bagefter topknot. Og ja, Sofie hun tæller bare med 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Du fik alt hår med. Gør jeg? Ja. Ja, okay, det er så min topknot. Okay, så er det min tur, og Emilie hun tæller til 5 imens. 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5. Shit. Jeg fik ikke alt hår med. Vi tager den her W7 palette, og man vælger selv farven, så Sofie behøver ikke den farve, jeg tager. Okay, vi begynder nu. Ja. Tælle. 3, 2, 1, nu. Nej. Du stiller højt. 3 og 4 og 5 og 6 og 7 og 8 og 9 og 10 og 11 og 12 og 13 og 14 og 15 og 16 og 17 og 18 og 19 og 20. Stop, Emilie. Nej, ej, det bliver virkelig dårligt. Ja, nu er det min tur, og Emilie tæller til 20. Ja, ja, det er stadig smoky eye. Ja. Ja, 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stop! Må jeg se? Ej, prøv at kigge. Må jeg lige se? Oh my god, det er gået ud for øjet. Nu skal vi lægge mascara, og vi har 15 sekunder. Ja. 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nej. Ej, så værst blev det heller ikke. Nej, det var faktisk okay. Ej. Og vi brugte den her The Color Sales Volume Express Mascara fra Maybelline New York, og den her W7 Zoom 7 gange more volume. Yeah. Den her til nedervipperne, den her til øvervipperne. Overvipperne. Overvipperne. Og undervipperne. Så ja, og til sidst vil der komme et close-up selvfølgelig, til allersidst i videoen. Ja. Men nu er det Sofies tur så. Ja, nu er det så Sofies tur til at lægge mascara på 15 sekunder. Og jeg vil begynde om 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, stop! Okay, det blev faktisk okay. Ej, prøv lige for min undervipper. Nedervipper, nej, undervipper. Ja. Ja.
MAC læbestift i farven Sweetie og nummer A84. Og ja, det er bare sådan en neutral bærfarvet den. Og ja, vi har 5 sekunder til at lægge en perfect læbestift. Så 3, 2, 1 nu. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, vi laver lige sådan en lille bitte close-up her. Ja. Smukke Mille. Nej. Aha. Okay, nu er det så soft tur. Jeg er mig tur. Bye. Filmer den? Nu kan den. Okay. Jeg skal lægge perfekt læbestift for 5 sekunder, ligesom Emilie. Og jeg bruger den samme som hende. Farven Sweetie og nummer A84. Ja. 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5. Stop. Ej, den blev sygt flot. I får lige et close-up. Så ja. Okay, nu er vi så til det sidste desværre. Og det er make-up-mærker. Og ja, lad os bare til at komme i gang. 3, 2, 1 nu. Benefit, Sephora, MAC, NARS, Maybelline New York, med London, Clinique, Real Technique, Garnier, Chanel, Cosmetics, Stop. en til, 12. Ja, godt Mille. Det er også fint nok. Ja. Så, ja. Nu er det min tur. Filmer du? Ja. Okay, nu er det min tur til at nævne alle de make-up-mærker, altså dem, der laver make-up, som man kan på 30 sekunder, og vi starter om 3, 2, 1, nu. MAC, Garnier, Cosmetics, W7, Maybelline New York, MAC, L'Oréal Paris, Rimmel London, Technique, Real Technique, The Body Shop, Chanel, altså, Dennis Knudsen, Niels Jord. Okay, hvor mange fik du? 14. Ej, to med mig. Nå, super godt. Ja. Ja, så Sofie vandt. Bøv.